Alright, so here we are at this private house. And now we're doing this bachelor party graffiti workshop. And here we have the cutters. And the girls are getting ready to come out, and we're gonna have some fun painting. So check it out. Big ol' Big gas. Og så handsker hun. Ja, der kommer en scanning. Ja, det er jo ikke bare sådan. Det er jo mere sådan over plads. Ja, det er det. Det er jo bare en fede farve. Det er jo en anden farve. Det håber jeg. Næst. Det er jo mit navn. Nej, du skal da lave et tag. Nej. Ja, et tag. Jeg skal have et tag. Det er jo ikke. Det var en fed workshop. Fed workshop. Fede farver, fede instruktører, fed oplevelse. Det er sådan, det er fish eye perspective her.